Hej og velkommen. I den her video, der vil vi snakke om IoT, Internet of Things. Og nu tænker vi, hvad er IoT? IoT er nogle helt basale ting, som man måske ikke tænker over er forbundet til internettet. Det kan være dit køleskab. Sådan en helt basal ting som dit køleskab er egentlig forbundet til internettet nu til dags. Din ventilationsskakt, den er også forbundet. Eller måske dine sprinkler ude på landbruget, som vander dine blomster og vander din mark. Alle de her ting, for at det er nemmere for folk at styre det, så er tingene nu til dags forbundet med apps eller andre ting, der kan styre det nemmere gennem internettet. Men andre ting, der også er forbundet til dit netværk, er din computer, din database og til sidst også computerne, der styrer maskinerne på din fabrik, din firma. Disse ting, de er alt sammen forbundet til det der er dine sprinkler og det der er dit ventilationsskakt i dit firma. Man vil normalt kryptere alle forbindelser, der går ud til dit netværk. Samtlige, altså det vil sige os, sprinklerne osv. Det er det bare ikke helt mulighed for. Det er der ikke nogen, der tilbyder på markedet lige nu. Så i tilfælde af, at der er nogen, for eksempel der er nogen, en hacker, der vil gøre noget ondt ved dit firma, så har du brug for at kryptere de her forbindelser. Så hvis man ikke får krypteret de her forbindelser, så vil der være hackere, der vil komme ind på din database, kunne finde information om dit firma, kunne finde ting, som I har skrevet ned, og gennem en virus, hvor de kører igennem her, kommer hele vejen ind til dit firma, din database, så vil de kunne tage jeres information, sælge det videre, hvad end de har lyst til. Derfor så vil vi låse de her forbindelser, sådan virusen aldrig nogensinde kommer derind. Og derfor så vil firmaet være sikkert. Okay, nu tænker du nok, okay, det lyder da som en svær opgave. Hvordan kan I nogensinde sikre alle de filer i mit firma? Hvordan vil I nogensinde sikre, at der ikke er nogen, der kommer igennem fra min sprinkler ind til firmaet? Jo, vi vil skifte, altså kryptering, vi vil skifte låsene, og så forbedre krypteringen, eller i det mindste lave en kryptering, for der er så utroligt lidt på markedet, at alt vil være en forbedring, men vi vil gøre det godt. Så vi vil skifte låsen jævnligt, og derfor gør det utroligt svært for hackere at komme ind og få jeres database, jeres filer. Vel, Kepak.